Han fick med sig så mycket presenter som blir jobbigt för med sig i sulken. Grattis till segern. Tackar. Vad säger vi om den här segern? Nej, det var første starten for oss, og han har trænet bra trænet på i 3 måneder, og jeg følte, at vi har gjort noget rigtigt her, så ja, min chef Kim, han var lidt skeptisk første gangen vi kørte med han, og det ved jeg nå, og ja, han var veldig hetsig og ville springe lidt af banen og så jeg sagde til Kim, nej, vi må fortsætte lidt til, og jeg tror vi kan få han til at dykke godt i vinter, og ja, jeg synes han gik bra i dag. Vart satt du under loppet? Du invändig resa? Satt tredje udvendig egentlig og kom fint på det, men de kørte allerede 1000 meter fra mål, og jeg tykte kanskje det var lidt tidligt at gå, så jeg blev sittende, og så på sidste brud, og gik ind i tredje indvendig, og kom perfekt ud i sidste sving, fik akkurat frembeinen ud foran, og ja, jeg synes det blev helt rigtigt. De kollade lite på målfilmen på upploppet. Var det något i närheten och var nära? Jeg tykker ikke det. Jeg tykker vel kanskje at jeg havde frembeina mine der, og det var min plads, så ja, jeg føler kanskje at hun brøt ned lidt grann i sidste sving på mig, så vi får se hvad de siger, men resultatet er klart i alle fall, så det kan ikke have været så alvorligt. Med den här debuten så kommer det fler segrar om man fortsätter så här. Ja, jeg tror det. Der er mye penge at køre om i Norge på vinteren, så jeg tror han kommer til at vinde mange lopp i vinter. Jättestort grattis. Tackar. Prisutdelare